dejligt at se, der er flere, som er kommet frem, som er dukket op, som nu ved, at, at der er ting, der har stået galt til i rigtig mange år, og der er ting, der er blevet vedtaget udenom grundloven. Meget af det udenom grundloven, som er blevet vedtaget, eller hvad man bare har sprunget over, det er jo sket i selveste hele grundlovens historie. Jeg så en video tidligere med en mand fra Sønderjylland, som fortalte det her med, at han ville da hellere leve og ligesom være i naturen og så videre, frem for at være i en bunker i 50 år. Og det synes han da helt bestemt også, at hans medmennesker skulle være. Og for ikke at tage de næste generationer. Fordi, hvor meget vil der egentlig være, som han siger, 50 år efter, når så man smutter op af den der bunker. Og grunden til det her, det er jo simpelthen fordi, at det er så afsindigt med de her atomvåben. Hvor mange der i virkeligheden er efterhånden, hvor meget der er kommet. Og specielt med NATO's kortdistance atommissiler. Det er horribelt. Jeg husker ikke så meget, men jeg ved og har læst lidt om dengang, man sagde nej. Nej tak til atomkraft. Og det må vel nok være fordi, at der nok var nogen, som allerede vidste, hvad det her var. Og hvor dødeligt det egentlig er. Og hvad kan man sige, hvor skavangværende, hvis det er et nyt ord, så er det fint nok. Men hvor skavangværende det egentlig vil være for ikke kun naturen, dyrene, men også mennesker. Og det skulle leve af, jo. Det er jo logisk. Og hvordan massemediet har løjet, hvordan de danske medier har hoppet efter limpinden, og hvordan det hele det er. Det er ikke til. Undskyld mig. Jeg er bare lidt træt. Fantastisk forår. Vil jeg lige indskylde. Men det er jo ikke sikkert, vi når det. Det kan også godt være, at det bryder ud, at det er det, der skal til. Fordi jeg har siddet og haft nogle studier, kan man godt sige. Jeg har siddet og fulgt med i nogle ting, som omhandler ligesom vores planet, universet, i Egypten. Jeg har set mange aspekter nu her de seneste 15 år, tror jeg det er blevet til nu. Og på alle mulige og ikke mulige områder, hvordan det hele det sådan på sin vis hænger sammen. Og hvordan der faktisk også er, hvad kan man sige, forfalskninger eller ikke sandt i de vise bøger og for den sags skyld også religionsbøger. Og hvordan det hele det er blevet et stort til kun at skulle omhandle en vis del af det, der stod i det. Og det er næsten uanset hvilken form eller type for religion der er. Så de har båret sig godt ad, og det er ligesom ikke længere bare ligesom med skolerne, den måde, som man underviser børnene på, hvor man fratager dem, fordi at det skal passe ind i, det er det institutionelle samfund. Og det vil sige, at børnene de får usandheder i skolen. Det er jo ikke så godt. Men alligevel, så er vi nok ved at nå dertil, hvor at
at hvis denne her planet kollapser, så vil jeg bare sige, jamen så ser vi på de andre planeter, og der er nogle af jer, som har været inde over det, så vil I også kunne se, at vi nok også har haft beboet de andre planeter. Der findes også pyramider og forskellige ting og sager der. Og der findes også planeter, hvor der er vand på. Så er det godt, at der er nogen, der siger, jamen nu er vi i gang, fordi nu har vi fundet denne her. Vi skal have transporteret folk med dertil, og det ene og det andet. Jamen, hvilken folk, og hvem er de? En ting er helt sikkert, den der sure trædemølle, som har stået på i rigtig mange år, sådan som det er kørt, den er ved at opføre. Jeg kan godt være, lige nu der er man glad, fordi der er noget grønt på vej, jeg skulle ikke sige, om noget kunne være planlagt fra en vis politikers side, fru Mette Frederiksen, da hun kom ud med, ja, nu skulle det hele være grønt, sådan lige på nappet, inden det blev forår. Og det er da også positivt, hvis der kommer noget mere grønt, og hvis vi kunne få vores urter og alt det der tilbage, sådan så vi ikke længere skulle rende rundt på noget instridituelt miskmask farma kolort, som alligevel ødelægger os. Men det, som jeg også ser, det er, at jeg ser nu, at vi er nået til et punkt, hvor at der er nogle aspekter, som ligesom siger, at det her, det kan ikke være længere, fordi der skal banes vej for det her. Og det har intet at gøre med teknologi. Det har ikke noget at gøre med maskiner eller den slags. Det her, det har noget at gøre med det spirituelle. Fordi at mennesket, det har på sin vis størstedelen af jordens befolkning, har været efterladt. Der er nogen, de har kæmpet i årvis for det her. Der er nogen, de har rejst sig. Og det er vigtigt. Det er meget vigtigt. Man kan så sige, jamen, så gør det der kompleks jo nok bare et eller andet, så vi bliver endnu mere. Og der vil jeg sige, at jamen, det gør det da sikkert, men det ændrer ikke noget. Det ændrer ikke noget ved, hvor vi er nu, og hvor vi er på vej til og skal have en stærkere og en sundere vej, kan man sige. Helheden for mennesker. Fordi vi har været sat så langt tilbage gennem tiden, fordi jeg ved ikke, hvad det er, der har holdt den. Det er der sikkert nogle andre, der er bedre til. For eksempel, jeg kunne forestille mig sådan noget som Danmark vågner. De plejer at være rigtig gode til sådan nogle ting, der ved at kan sætte de rigtige ord på, og de ved lige, hvad det er, eller også så har de længe til noget. Men alt det er også ligesom, det er ved at slutte, fordi at man kan sige, den teknologi, vi har, og de ting, som hvor der er mange, og det forstår jeg, ikke kun i Danmark, det er mange steder i Europa, det er også i USA, og you name it, som altså siger, prøv at høre, det der 5G, det dur altså ikke. Og jeg må alle indrømme, at jeg tror bare, vi skal lade det komme. Jeg tror bare, at det er det. Men så er jeg næsten også sikker på, at så slutter det. Så er det sidste kendskab, vi har haft til den her planet, fordi det er sket igen og igen og igen, hver gang der har været noget. Og man kan jo så tale om reset. Der er nogen, de vil fastholde sig til stadighed ved at være i Matrix. Og på sin vis, der har de jo nok en vis grad i en vis filosofi, eller egen motorisk udøvelse. Tanke. Og har til dels nok også levet lidt længere, både end jeg og mange af andre har. Men hvad jeg fornemmer, ligesom, så er der noget af det, der har været sat på hold. Ikke at det er forkert, fordi det har været fint nok for mennesker ligesom at bruge det. Vi har set, hvordan der igennem årene har været rigtig meget yoga, og det er der sikkert stadigvæk. Folk dyrker det her og så videre. Men
men der mangler noget, og det har manglet rigtig lang tid. Alt det der, der er der så en mulighed for, at det ligesom stiger. Altså det er meget svært at kunne forestille sig, at meget af det, der er kommet frem som Free 21, og ham her manden fra Jylland, og så har vi Morten Wilter, som har om mandagen kl. 20, Danmark vågner, jamen der er sikkert rigtig mange andre. Det er jo ligesom noget, som, kan man sige, kan man nok våge at påstå, at de har gjort deres bedste. De har gjort det bedste, de kunne gøre i forhold til tiden og i forhold til, hvordan tingene ligesom har udspillet sig. Og at de på sin vis nok vil fortsætte, men at det, der kommer til at ske, altså det... jeg er næsten helt sikker, altså, så jo, der er nogle mennesker, de ønsker krig, og der er nogle politiske partier, organisationer og sådan noget, de ønsker krig, fordi det er en pengemaskine på dem uden lige. De er fuldstændig ligeglade med dig og mig, og vores andre medmennesker. Absolut. Men det er som om, at det her, det er fase ud, fordi man er nået til en højere bevidsthed, kan man sige. Mennesker iblandt, og der kommer flere til hele tiden. Så hele det der orkester, som hvor det bare ikke har lyttet særlig godt, det er nok ved at tage en ende, fordi at kunne give plads til det, som egentlig skal være, til det, som egentlig er meningen. Og hvis ikke, som sagt, jamen altså, så slutter den her planet. Så spørgsmålet jo bare, man fortsætter på en ny, som man har fortsat på de andre, som ikke længere er eksisterende, fordi de på sin vis, de er ødelagt, kan man sige. De har været menneskebeboet, eventuelt. Og så er der alt det udefrakommende med flyvende tallerkener, og hvad man siger, og kan ikke helt ud af det, og så videre. Nej, det tror der pokker. Største ting, de går med hovedet nede i en skærm, og for usandheder i skolen, og hvis der så endelig er noget, som er så tæt på, som det kan være, jamen, så går man ind, og så forkvakler man det. Så laver man det simpelthen op, og så laver man nogle ting, hvor man siger, jamen, vi skal da lige prøve at gøre sådan her med billedet, eller så sætter vi lige det her lyd på, eller sådan. Det er jo klart, at når der bliver lavet så meget, at man kan sige fake omkring det, altså, så er det heller ikke nogen interesse, de så tænker for, ja, jeg kan sgu da ikke se, hvad fanden der har været der, altså. I stedet for, så burde man måske gå ind i sig selv så meget, man kan, og så finde ud af nogle ting der, finde ud af, hvordan spiller de her ting egentlig sammen, hvordan hænger det sammen, og muligvis finde nogle mennesker, som på samme vibe som en selv, og så udvikle det derfra. Fordi at dem, som gerne vil have magten og kontrollen, de har faktisk gjort alt, hvad de kunne, og sørge for, at hvad kan man sige, den almindelige befolkning ikke skulle få nogen idéer eller noget som helst, så de kunne få kontakt med det, som vi er en del af, som vi faktisk altid har været en del af. Som selvfølgelig er mere udviklet, end vi er på området, men hvor vi ligesom har chancen nu. Det er det, hvor vi har chancen nu. Jeg vil godt lige have lov til at sige, det kan godt være, det er mange år siden, men jeg husker tydeligt en overskrift med Conny Hedegaard, ministeren, hvor der så stod skrevet, ja, benet var kommet for at blive. Og det var bare sådan, det var, jeg sank helt sammen, fordi på det tidspunkt, der havde man rundt omkring i verden virkelig arbejdet, virkelig knokket på ligesom at få gang i det, der gjorde, at man kan sige, på sin vis, vi ville have lettere ved at bevæge os rundt.
Men igen, så skal vi huske på det her instituelle kompleks, som styrer det meste, også den dag i dag, at så får man lige en løftet pegefinger eller noget. Det må de ikke. Ja, der er mange ting. Så. Men på alle fronter, det ved I selv, jer der følger med. I kan se, når folk de filmer fra andre steder i verdensdelen rundt omkring. Med plastikvaler og måger med plastik. Og der er mange forskellige ting. Og steder, hvor det er fuldstændig kontamineret. Så du skal have dragter og iltmasker og alverdens ting på. Det er jo meget logisk. Altså, der er mange, der siger, at det hænger ikke sammen. Det hænger da sammen med mennesker, fordi hvis du spiser sådan en hel bakke flødebolle, så får du det da også skidt. Og det tror jeg, det er det samme med naturen også, at på et eller andet plan, så er der nødsaget til at sende et eller andet ud og sige, prøv lige at høre her. I virker til at være mere end tosset nok til at kunne forstå det her, så er jeg ikke lige sød og løfte. Og det tror jeg, der er sket mange steder for rigtig mange mennesker positivt. At der er et eller andet, der er åbnet inde i dem. Og på den måde, så begynder at gøre noget ved det. Det er lidt svært med det her handling, at tage den her handling, og det halter bagefter. Ligesom den her herre fra Sønderjylland, han fortalte, det var en video og så. Men det er jo nok ikke så svært at forfinde, fordi at når mediets system, maden de spiser, når den har været så meget lavet om på de områder, som det har været lavet om, jamen så kan man sige, at både hos forældrene, som ligesom havde ansvaret for at skulle opdrage børnene, for at skulle sørge for, at de var disciplineret. Og der har jeg lige set en video fra Kina, og blandt andet, det var i Japan, hvordan børnene de selv sørgede for at holde rent på skolen og i deres klasserum og sådan noget. Der var bare helt, og det var fuldstændigt. Og det var ikke fordi, at det var en sur chance for dem. Nej, fordi de legede ligesom. Og det... Det vi har haft her, det har været alt for stramt og alt for strengt i alt for lang tid. Heldigvis så kan man sige, at der er nogen derude, som gør et stort stykke arbejde og har gjort det længe. Og den tager jeg da helt klart hatten af for. Og på sin vis har jeg da støttet en eller to. Men hvis ikke vi får det ændret til hvad det virkelig er, hvad det virkelig vil sige at være et menneske og have den her udvikling, jamen så er spørgsmålet jo bare, at jamen, hvor ender I så henne? Altså, har I nogen forestillinger om det, når I ikke længere, kan man sige, er i jeres krop? Hvor kommer I så hen, og ved I noget om, hvor vi kommer hen? Har I nogen idé eller noget, eller er der en måde, hvorpå at I kan få oplevelsen? Så I får mulighed for at gå ind i jer selv ligesom, og sige, jamen det her, det er noget sødt til lige at finde ud af, fordi ikke nok med hvad han sidder og siger nu på den der video, men jeg har set noget tilsvarende, og det vil nok være en god idé. Og den mulighed er der også for nogen, fordi man kan sige, at vi alle sammen er enige, uanset hvordan vi vender det. Vi er selvfølgelig forskellige på mange områder. Men vi har jo vores planet til fælles, vi har vores luft, og forår har vi jo også. Der er jo så bare nogle steder rundt omkring verden, hvor det starter tidligere end andre steder. Men det er der. Derfor så ser jeg det som hvis når nu når muligheden er der, så kan man lige så godt gøre det. Krige. Jamen altså, hvad skal vi bruge flere krige til? Det er ikke andet end det er ikke andet end nogle enkelte mennesker, som ligesom sidder på det hele, kan man sige. Og den fattige kan jo ikke længere blive mere fattig end hvad den fattige er i forvejen. Og har ikke nogen redskaber eller noget som helst til at kunne rejse op som sådan.
så det virker sådan lidt absurd, den der forskruethed og den der jagen efter noget, som på sin vis ikke er der, men på sin vis også, kan man sige, er den er skabt, den er menneskeskabt, den er ikke sand, det er ikke nogen sande værdi. Men man gør alt, og man har gjort det længe for at holde gang med nogle liv. Og så har man lavet sådan en form for hierarkier, der så gør, at de her bestemmer, så kører det sådan ned efter agtige ting. Og en masse mennesker, de bare slidt sig selv op, og mange af dem, de døde undervejs, fordi vores fødevarer, vores natur, vores mentalitet, den har skrændtet så meget grundet de her mennesker, som, og det her institutionelle kompleks, det er bare blevet ved og blevet ved og blevet ved. Og igen så er det jo sådan, at for os som ved det, og som har arbejdet med det her rigtig mange år, som har lavet video, jamen så er der jo en ting, vi er enige om, og det er, at vi skal altså lige huske de næste generationer. Så hvad vi kan gøre nu, skal jeg ikke kunne sige, men jeg er helt sikker på, at det er til det bedre. Og man kan være uenig og uenig omkring det her 5G. Jeg synes, det taler for sig selv på rigtig mange områder. Og jeg vil ikke forfinde, at det bliver sat op. Jeg vil ikke forfinde, at det begynder at køre. Jeg ser det bare som værende. Nu ser jeg det som værende, at det er muligt, at det er den oplevelse, som folk skal have for at finde ud af, hvor langt væk fra vinduet de i virkeligheden har været. Altså, frem for at connecte sig til sandheden, kan man sige. Og det bliver nok smertefuldt. Det bliver en rigtig uha. Men samtidig, som jeg har set det, så får det også en hurtig ende. Jeg skal ikke kunne sige, hvordan eller hvorfor. Eller om jeg ved det bestemt. Jeg tror bare mere, at det er sådan et eller andet, det er en fornemmelse, jeg har. At det er sådan, det kommer til at være. Det er sådan, det kommer til at ske. I hvert fald skal du have rigtig mange tak, fordi du så med på den her video. Tak, fordi du lyttede. Og forbliv sund, forbliv rask, forbliv positiv, forbliv munter. Hvis det er muligt, så vil jeg linke nogle videoer under denne her video, sådan så du selv kan se, hvad det ligesom handler om, hvis du er sådan lidt i vildred om, hvad det egentlig er, jeg har talt om. Så bliver det lidt nemmere. Så lige her på falderebet, sidst men ikke mindst, pas på dig. Hej.